Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Steffen, kampen den er netop slut i tab 2-1. Hvad er din umiddelbare følelse efter kampen? Lort og totalt. Det er ikke siges meget længere. Det er kortere, hedder det. Ja, det var en lort. Hvad er det, der går galt? Bliver I overrasket over deres niveau? Nej, det gør vi egentlig ikke. Det har vi egentlig ret klar over. Vi formår ikke at ligesom at køre videre på den start, som vi får, og holde højt tempo, og det gør, at de kommer ind i det. Det skal vi selvfølgelig ikke have lov til, men det er også tilfældet, og så er det som om, vi mister muligheden frem i banen. Vi får slet ikke skabt nogen chance, så det kan ikke sige så meget til. I virkede umiddelbart lidt nervøs, og der var flere fejlafleveringer, end man plejer at se. Var det også tilfældet? Nej, jeg tror ikke, det er nervøsitet. Det skyldes. Så ved jeg ikke lige, hvad det skyldes. Jeg kunne ikke forestille mig, at det var nervøsitet i hvert fald, så jeg ved ikke, hvad det skyldes. Og hvad så herfra? Hvordan kommer I videre på det? Nu har vi en kamp på mandag, først og fremmest med Esbjerg, som er rimelig vigtigt. Nu vil vi rejse os der. Og i forhold til det her Europa League, så må der jo vinde 2-0. Men du ser også, det er en mulighed. Altså, det er ikke noget, der afskrækker dig? Nej, det er det godt nok ikke. Altså, vi skal bare have nogle andre boller på summen. Vi skal være bedre, meget bedre fremad. Så er de altså også til at ryste, det er helt sikkert.